Solens dubliant spejles på væggens blanke facade. Formet af rammernes bratte, brutale linjer. For uden vil solstråler mangle ly i storm. Spinkle spirer spreder spontant spaltede spor. Kun en silketråds optakt til balancegang kan stoppe den skrøbelige skæbnesknæk. Blodrøde kronblade spejles på væggens blanke facade. Blodrøde kronblade daler, mens sandet løber ud. Kan indre dualitet blive til ydre kriseløs kvalitet? Kan livets gang sammenpresses til tør stabilitet? I know, men det skulle du fortjent. Altså, hvem tror lige, de er for gode til at komme til deres klassekammerat studentergilde? Hun havde tydeligvis behov for at blive humblet. Altså, undskyld, jeg lige afbryder, Ferdinand, men kan det ikke være lige meget, hvad Ida mener? Det eneste, som vi har brug for, ikke? Det er fælles forståelse og intet andet overhovedet. Max, det lyder som om, du sætter poetry. Eller som om du skal til at synge en sang. Okay, Tualdur, hvorfor er I to så langsomme? Nå, det vil jeg gerne vide, hva'? Hallo. I skal da ikke gå rundt og bekymre, hvad vi går og laver. Ej, det var altså ikke det, jeg mente. Ja, så basser vi lige ned. Altså, vi tager jo bare vores gode tid. Det er jo ikke, fordi vi har travlt. Nej, ikke længere i hvert fald. Altså, tænk lige. Ikke mere gymnasietid. Ikke mere afleveringsstress. Nej, ikke flere kællinger i skolegården. Ikke flere eksamener. Og ikke flere absurde prioriteringer. Altså, vi kan vitterligt gøre, hvad vi vil. Jeg vil aldrig være ensom, men har heldigvis ballet. Jeg sover ikke alene, bare ved siden af min skat. Ingen grund til de problemer, alle andre går og har. Jeg vil ikke mindes om dem, jeg vil bare have det rart. Forbillede for alle, og skal nok gå helt viralt. Du skal like min nye TikTok, from the bottom of my heart. Mine dage, de er lange, men er rettet mod et mål. Lige nu er ikke vigtigt, for om lidt skal alt nok gå. Spirer spreder spontant spaltede spor. Kan du lære fra dig, hvordan du bruger ved at være voksen? Ved ikke, hvad det er, jeg tror. Er jeg virkelig voksen, når jeg bliver stor? Mon der er mere til et menneske end alt det vi kan se. Jeg vil lære dig at kende, uanset hvem jeg bliver til. Kan man ændre alt i verden, når den virker helt forkert? Jeg vil ud og kende til den. Vis mig alt, hvad du har lært. Svinkle spirer spreder spontant spaltede spor. Kan du lære fra
Lasse er så god til at passe på vores køkkenhave. Jeg er da så glad for, at du nu skal ud og stå på egne ben. Altså, det bliver virkelig spændende. Men jeg kommer til at savne dig. Men det er da også et stort skridt. Du skal nok klare det godt, ikke? Tak. Ja, nu kan du altid passe plante dine egne roser, nu når du rigtig er ved at blive voksen. Ej, altså, det er jo så vildt. Jeg skal til at bygge mit helt eget liv. Jeg glæder mig. Ja. Jeg har faktisk købt noget til dig. Jeg tænkte ligesom, det kunne være starten på din samling. What? Ej, en rose. Tak. Jeg pakker den med det samme. Det er altså blevet for gammelt til. Du kan passe på det her sted, mens jeg er væk, okay? Sådan nu, Isor. Hvor er du så nervøs? Bare træk vejret. rejse bort, men min konto er tom. Jeg må tænke mig om. Jeg skal helt til nordvest. Rute 5 er bedst. Rejse sort i min skjort. Ej, det er noget lort. Kan tjekke ud, tjekke ind, men jeg undlader det. Kan tjekke ind, tjekke ud. En kontrollør, jeg må ud. Nu er jeg på den igen. Jeg må skynde mig hjem. Klokken er alt for mange. Jeg begyndte at blive bange. Jeg kører uden billet. Bliver på togtoilet. Råber min lokumsbillet. Den er ikke til at slet. Kan tjekke ud, tjekke ind, men jeg undlader det. Kan tjekke ind, tjekke ud. En kontrollør, jeg må ud. Nu jeg gemmer mig selv. Det må du ikke fortælle. I toget bliver jeg nervøs. Det fjollet, jeg bander løs. Han får øje på mig. En kontrollør med sit drej. Til mig han henvender sig. Må han vil lade mig, tjekke ud, tjekke ind, men jeg undlader det. Jeg tjekker ind, tjekker ud. En kontrollør, jeg må ud. Jeg tjekker ud, tjekker ind, men jeg undlader det. Kan tjekke ind, tjekke ud. En kontrollør, jeg må ud. Ja, goddag, må jeg have lov at se kort og billet. Det er de danske statsbaner, der bryder min kasket. Det er mit job at sørge for, at du husker at stemple. Gud, hvad der er noget, hvis du siger, at du har glemt det. Det er slemt, det du har gjort, din nar. Du får 5 kroner bøde lige just. Hvad? Pensionist-rabat? Ha, ha, ha. Det er der ikke noget, der hedder her hos mig, gammelfar. De sagde, at jeg var for voldelig, så jeg blev fyret fra krisen. Nu er det stor København S2, der betaler prisen. Du har ikke billet have, men din kæreste er meget sød. Du slipper for bedre, hvis man du skal komme fra til råd. Gør du som man siger, vi som heller lidt respekt for han har. Til den til fed med skaldhed og selvtjek. Så tag skud sikker vest på, Hvis du ser en kontrollør i dit S-tog. vi jakker dig fra Ballerup til Dybersbro. Ikke skætter uniform, Så er det Eko-sko. Du synes måske det er hårdt, men for os er det små. og ydmyg dig, hvis du har glemt dit mordsår. Du falder i søvn i S-toget og drømmer langt væk til Hawaii eller Bali. Laver bælter
Kravler ind i toget, pissefuld og ubehagelig. Jeg skaber mig og råber op, spidse bare det dommedag. Jeg lugter af gammel sved, snaps med kommende smag. Jeg rusker dig rundt og kysser dig på munden, skriver bøder ud i flæk og falder så på alt for tynd. Under op på høje koster, det er ærligt at kende. Roger Gerling vil lukke rundt og ligge og skaller og knaller folk, der ikke har billetter, kæmpe skideballer og bøder, for du ved, hvad det betyder, når du møder en overvægtig mand med enkelsko på siden. Fødder, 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 fødder. Vi jagter dig på Ballerup til Dybvandsbro. Jeg kan skære dig uniformen, så det er ekkosko. Du synes måske det er hårdt, men for os er det en sport. Og ydmyg dig, hvis du har glemt dit målskår. Vi jagter dig på Ballerup til Dybvandsbro. Jeg kan skære dig uniformen, så det er ekkosko. Du synes måske det er hårdt, men for os er det en sport. Og ydmyg dig, hvis du har glemt dit målskår. Skal jeg bede om kort og billet, tak? Men jeg har stemplet. Du har ikke stemplet nok. Men det er et korrekt klippekort, jeg har stemplet alle Jeg er steder. lige glad, hvad farve det er. Du har ikke stemplet nok. Jo, jeg har så. Så er det ud. Ud af at stå alle sammen. Øv! Vi skal os ud af så alle sammen. Lige nu. Altså, det bliver lige en bøde på 750, du. Hvad? Nej. Jeg svæver. Jeg har tjekket det. Ja, den falder vi ikke for. Bedre end næste gang, ikke? Ja, skal du gå rundt og tro offentlig transport? Det bliver billigt, så kan jeg love dig for. Er det ikke allerede det? Undskyld, hvad sagde du lige? Pas på tonen. Ja, god dag. God dag. Hej. Hej. Hvem er du? Jeg er en ræv. Okay. Men hvad laver du der under sædet? Jeg er simpelthen bare på en lille rejse. Det er egentlig også. Eller det hele er faktisk lidt noget lort. Det er lidt forvirrende. og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad der sker. Ja. Tit er turen jo lidt længere, end man lige regner med, og man kan sgu aldrig rigtig forudsige, at man bliver køresyg. Eller, det kan jeg i hvert fald ikke. Ja. Ja, altså. Men hvis du så bliver køresyg, så kan du altid stige af igen. Tag næste afgang. Ellers, så kan det jo være, at dit stop er tættere på, end du lige forventede, og så er du pludselig okay igen. Shit. Det er sgu mit stop nu. Fuck. Det var hyggeligt at møde dig her. Sandelig. Ja. Den tog jeg sgu da ikke med. Så.
skal det betyde? Prøv at høre, Esor. Vi bliver nødt til at tage hjem. Jeg er en del af dig. Og jeg er her for at få dig på rette vej. Og det her, det er den helt forkerte. Jeg ved godt, hvad der sker. Det her, det er bare en drøm. Og så lige om lidt, så vågner jeg på det her virkelig, virkelig mærkeligt. Ikke en drøm. Esor, nu tager vi hjem til mor igen. Du kan ikke finde ud af at være en selvstændig voksen. Jeg ved godt, at det hele er lidt forvirrende. Det synes jeg også. Men jeg har brug for at prøve noget nyt. Altså, jeg føler bare, at jeg går i cirkler. Hvor er du bare naiv. Var du ikke en del af mig? Jo, det er jeg. Men den ikke naive del. Jeg er den del, der ved bedst. Okay, jeg ved godt, hvad vi skal gøre. Vi tager hen til vores venner, og så ser vi, hvor godt det er, når først man er flot for noget. Okay? Ja, okay. Okay. Jo, lad os gøre det. Så kan du selv se, hvor meget du tager fejl. Jeg er sikker på, de slet ikke har haft det lige så hyggeligt, som vi har derhjemme. Så ikke en pessimist, du er. Kom nu. Julius! Julius! Gud! Hisser! Hvad laver du her? Jeg kom bare for at sige hej. Undskyld! Esor, jeg er super glad for at se dig igen, men jeg har lidt travlt. Jeg har en trippeldate i aften, og jeg er altså alvorligt bag tidsplan. Men sagde du trippeldate? Men jeg troede, der er krone til en der. Ja, men det gør vi så ikke rigtig længere. Altså, vores levevej var jo helt forskellig. Skulle jeg være sammen med en karriereorienteret superboss? Det går jo slet ikke. Krone bare ikke engang fortalt mig det. Krone har vist ikke fortalt os noget i et godt stykke tid. Så du ved, hvordan hun er. Altså, alt går også bare så hurtigt for tiden. Og det er fint. Jeg er over dem. Der er så mange andre mulige matches på Hinge, Tinder, Grindr og Snapchat disse dage. Markus, 22, Vangede. Hvis jeg skulle tage 3 ting med mig på Nødø, så skulle det være min Doodle, mine høretelefoner og min Labradoodle. Sofia, 19, Vesterbro. Og date mig er som at passe en potteplante. Jeg skal bare have sol og vand og lidt opmærksomhed. Altså, Julius, hvad er det lige præcis, du leder efter? Jo, altså, noget lidt forskelligt. Altså, jeg kigger lidt efter deres drømme, deres studie, noget livsstil, og så hvor de bor henne. Altså, deres bopæl må ikke være for tæt på mit, og de må ikke være fra Roskilde. Hvad med den der trippeldate? Gud, jo! Hold op. Er det nok fancy? Men har du skiftet tøj? Ja, altså, jeg tror, at Robert vil værdsætte sådan noget mere chic, end sådan et Downtown Alley-look. Sig mig, Esor, er ikke bare romantisk?
ligner vi to totalt ikke et par lige nu. Kan du ikke forestille dig det? Os to, gift, med et hus i Svendborg. 2 små hunde. En sød lille pige. Helt og aldeles forelsket. Skal det være Svendborg? Nej, du har ret. Det var en dum idé. Du må selvfølgelig bestemme, hvor vi skal bo. Men tænk. Hej. Hvad laver du til hverdag? Og du ved, at jeg så spiller dart med drengene, passer aktierne og sådan noget, ikke? Wow, dart! Ja, jeg skal starte på CBS næste år, så det er bare pisse spændende. Wow, CBS, så du er sådan en total business-type. Ja, CBS er jo faktisk Krones... Jeg mener, mit drømmestudie. Ja, okay, ja. Jeg tror også, jeg skal til at smutte. Men du må have det, ikke? Ja. Vi passede da ret godt sammen, ikke? Og i hvert fald, hvis du opfatter på den måde. Hvem er din næste date? Hej, Slut. Hej. Wow. Jeg elsker dit outfit. Og altså, den her lille sag, den er selvfølgelig fabelagtig, men sikke et ork. Men jeg har ikke tid til at skifte. Jeg skal til ball senere. Wow, ball. Ja, det ved jeg også faktisk alt om. Altså, hvad mener du? Er du dronning? Eller måske kongen? Ingen af delene, eller begge af delene, hvis man kan det. Okay så. Strike a pose, hun. Oh my god. Jeg vidste ikke, du gik op i ballroom.
Ej, men det gør jeg jo sådan set heller ikke. Men det er aldrig for sent at starte min hobby. Esor, du kan seriøst ikke mene, at du ser frem til sådan et her liv. Kan vi tage hjem? En til date. Wow. Hey, er det dig, der er Julius? Ja. Ja, rart at møde dig. Det går nok fancy, det her sted. Er det et go-to-sted? Nej, altså, jeg tog bare lidt det, der havde bedst anmeldelse af området. Ja, det skader vel heller aldrig at prøve noget nyt, vel? Nej. Julius, hvem er du for en? Hvem er jeg? Hvem skulle du ellers være? Ej, okay, undskyld. Det var måske lidt for banalt spørgsmål. Hvad med... Hvor kommer du fra? Jo, jamen, jeg er... Se nu. Altså, jeg vidste nok skulle gå. Julius skinner jo lige nu. Han er for en gang skyld ærlig. Og så da min barndomskat Terkel døde, så... Vent. Sagde du Terkel? Ja. Det tror jeg ikke kommer til at ske, så... fordi det navn, det er det største ikke for mig. Så... ja. Det kommer ikke til at ske. Ja. Hej. Er du okay? Terkel, dum! Hvorfor skulle jeg også lige sige det? Ej, det er da så åndssvagt at blive så sur over et navn. Altså, tænker du ikke, hvis du var sammen med den her person i et lange løb? Nej. Slet ikke. Esor, forstår du det ikke? Sådan fungerer verden altså overhovedet ikke. Man kan ikke forvente, at folk ikke har visse standarder. Og personlig udvikling er altså en essentiel del af dating. Og det er fint. Jeg finder jo bare en ny date. Så man skal bare ændre sig. Mener du det? Nej, Esor. Nej. Jo. Og så sagde hun, den er rund. Og så blev jeg bare helt sådan der, wow. Fordi alle har bare fortalt mig, hele mit liv er flad er the only way to go. Men nej, rund. Sikke en inspirationskilde. Wow. Og når man taler om inspiration, jeg var jo i Nepal sidste år, 2 uger, med sådan en rigtig traditionel buddhistisk kundalini silent yoga retreat resort. Med særlig fokus på hertestillinger. Altså lige mig. Og der fandt jeg ud af, at min spirit animal rent faktisk var en leguan. Jeg er virkelig overrasket, så det var for mig. Sådan der jeg bare ligesom kunne mærke min indre leguan kravle og husere i mig. Så min seneste kollektion er inspireret efter den. Leguan hedder den. Det er hende faktisk, ja. Ophelia Pepperina Stabella, tror du det er inspiration? Nej, nu skal I høre. Hver morgen ved daggry går jeg ud i de evige markers bølgende biodiversitet og kigger i himlens dybe farverige skær. Og det er ligesom, det bobler bare med former og farver, og jeg får de vildeste idéer. Ja, det er inspiration. Er det eneste, der tror i nærheden af dig, ikke? Fælderpakken? Men jeg tilbød jo så at læse min udlejer chakra den anden dag, siden hun var så ubalanceret i følelsen af, at jeg har lavet vandskade i kælderen. Og så hun blev så pissehamrende gal. Jeg har aldrig mødt sådan et ubevidst menneske. Hun er jo tydeligvis ikke i gang med at track sine hormonelle cyklusfaser. Men altså, it's her first time living too. Ja, men tror du egentlig ikke også bare, at hun er en smule ubalanceret? Jeg mener, sagde du ikke den anden dag, at hun spiste pasta ad til aftensmad? Og ikke engang linseudgaven. Ægte pasta med hvedemel.
Ja, men det er jo nu 157 dage siden, at jeg startede min keto, paleo, vegan, glutenfri, ingen raffineret sukker, matcha juice-kur. Og jeg tror egentlig bare, hun vil finde lidt tættere frem til sin indre powerwoman, hvis hun fulgte mit fremragende eksempel og skiftede sit hule værdiløse liv ud med noget, der rent faktisk gavner hende. For Afrodites skyld. Og os andre. Hendes dårlige energi radierer hele vejen herhen. Ja. Ej, men hendes aura må jo faktisk være den mest uklare og kaotiske, jeg nogensinde har set. Så grå og trist. Hun lever jo på den øverste overflade, der overhovedet findes i hende. Hvor er hendes dybde dog? Hun glemmer jo helt at lytte til sin sjæls indre kald. Gid den energi aldrig må ramme mig. Venner, lad os nu lige huske på, ikke alle er lige så oplyste og privilegerede, som vi jo er. Hun arbejder sikkert med de bedste ressourcer, som hun har. Ja, ej, det er så rigtigt. Og det må vi altså huske på. Ignorance er det værste, der præger vores samfund. Og det er ligesom om, verden er fyldt med stakler, der ikke kan se længere end deres egen næsetip. Ej, godt vi har mere selvindsigt end det. Smilende ansigter, ingen valg smægter, så længe jeg er på, for teksterne har nektar. Når jeg ikke taler, sidder jeg i et hjørne og dvæler ved virkelighedens regler. Dagene går, intet kan ændre det at prøve at holde dem fast og som at holde vand i hænderne. Tider skifter, blade visner, forhold brister, fristelser gør de glade triste og bekendtskaber brydes, kammerater udstødes, dyre arter udryddes, nye arter fødes. Den tilpassede trives, folkefærd fordrives, den som har skal mere gives. Tårer smager salt, årene er talte, selv de hårdeste fald. Mængden af udfordringer er konstanter, nogle gange er personen, der tabte den der vandt. Succesen er flygtig, det handler om at gøre sig dygtig, hvis man vil være lykkelig. Og selvfølgelig at der nedtur for selv den bedste, men man ned for bjerget for at bestige det næste. Applausen ved min mikrofoncheck overdøver som en affyring fra et kanondæk. Men i skoven er der stille, jeg observerer dyrene, knæler ned, studerer myrerne. Beundrer den kolossale tilrettelæggelse, som hver en granå i myretun lægges med. Mange bække små gør en stor å, et ordsprog de fremadsynede tror på. Den hovmodige forliser, men som ydmyg har forstået at have forråd til kriser. Så have mere end hvad du viser, tal mindre end hvad du ved, det kunne Shakespeare sige mig. Og dog er ærlighed en kerneværdi i Mickey the Marvelous, Mickey Mosos regi. Jeg danser med freaksne, rapper til beatsene, husker heatsne fra den danske sangskattekiste. Ole sad på en knoller sang, men måtte give efter for sin udflugtstrang. Forerne forstod ham ikke, og hans mor græd, men jeg tror han vendte hjem som en rig og heldig rar. Der knokler for at give børnene glæder, fortjener hæder. Og det samme er de kroniske sygesenge, liggende patienter, der intet kan ændre. De bare venter, fordyber sig i bøgerne, glæder sig til synet af deres pårørende. For en dame på 90 med demens kan den blotte eksistens være en pestilens. Hun har skavanker, depressive tanker, angst for at vrikke op på svagelige ankler. Ingen andre husker hendes storhedstid. Hun var en dronning, da verden var i sort-hvid. Kriger og kæmper er forklædte som normale mennesker. Mange har ægtelser, sjæle med art og tager ansvar. Bær vægten, respekt herfra.
Hej Max, hvordan går det? Altså, Isor, når vi er inde i atelieret, så hedder jeg altså Marguerite Havre Kastanje Sø Viol Hjerteblod. Men hvordan går det? What en weirdo. Jeg kom faktisk ikke på Julius af, og jeg er bare lidt bekymret for ham, fordi, okay, altså, kan du huske, hvor opsat han var på at opnå et smukt og balanceret partnerskab? I hvert fald, det var begyndt at gå den helt anden retning for ham. Altså, hvem er den her fyr overhovedet, der forsøger at nærme sig en romantisk relation nu? Har han slet ikke opdaget, at Venus er rekordlangt fra Saturn, og at lillebjørne kan vise sig 8 nætter i træk? Ja, sikkert et tidspunkt at forsøge sig med kærlighed, hva'? Hvis du har brug for en astrolog, så har en ven, der er rigtig god til den slags. Ej, det tror jeg ikke, han behøver. Jeg skriver bare lige til ham. Nej! Stop! Øjeblikkeligt, det blå lys forvrænger hele auraen i rummet. Lige meget så. Men, Margaret, hvad er det, du går og arbejder på? Jo, nu skal du se. Det her, det er mit livs værk. Jeg har nemlig været på pilgrimsrejse hele vejen fra Santiago de Compagna til det inderste af Spanien. Jeg gik på det, der hedder Camino, hvis du kender den. Jeg gennemførte den selvfølgelig ikke. Altså, jeg gør egentlig det. Men som jeg gik der mod naturs hulehånd, så slog det mig, hvad den ægte inspiration var. Mig selv. Og nu sidder det i mig. Er det ikke herligt, altså? Så real. Wow. Et yderst inspirerende projekt. Med at give en følelse af liv, når den strømmer igennem mig. Du har slet ikke mærke det. Jo. Det er meget... Ej, fanden har jeg lige oplevet en ny video. Jeg bliver lige nødt til at se den her. Ej, ikke igen. Hvorfor det befri mig? Søde Marguerite Havre Jasmin Sø Hjerteblod. Husk nu, hvad det er, vi er her for. Ja, det vi laver her er meget dybere end en fjollet YouTube-video, ikke? Kom nu. Kom nu. Jo, jeg er ret. Jeg var jo lige i gang med mit livsværk. Træk vejret. Må jeg spørge om noget? Ja. Hvorfor er det, I altid udtaler jeres fulde navne? Altså, sagde du fulde navne? Ja. Har du måske nogensinde hørt om et fuldendt navn på 10 stavelser? Nej, det tænker jeg nok. Alle vores navne er nøje tilrettelagt efter 17 stavelsers haiku-digte. Tag mit for eksempel. Autensiana Bellina Koglegræn Liguana Solsort. Skulle jeg bare hedde Autensiana Bellina Kogle? Det må være en joke. Isor, kan vi godt tage hjem nu? Altså, vi passer tydeligvis ikke ind i deres storsnude agenda. Jeg var bare lige så glad for at se Margaret igen. Det er jo tydeligvis andre prioriteter. Nej, hvor er han fjollet. En hate-kommentar. Not on my watch. Det er da præcis den der slags kattefoder, Takkel skal have. Hallo! Margaret. Hvad jeg tænkte på, vil du tegne mig et får? Jo, et får. Yes. Jo. Men der udenom. Nej, lige hvor han fjollet. Hey. Var du ikke i gang med? Ej, det er da den sjoveste kat, jeg nogensinde har set. Isor, kan vi tage hjem? Marguerite, vil jo tydeligvis heller kigge på sin elskede telefon, end at snakke med os. Hvor er de søde. Det er faktisk sådan, det er at være autentisk. Du er så naiv. Altså, har du ingen ryggrad? Jeg forstår ikke, hvorfor du behøver at være sådan der. Hvorfor jeg er sådan her? Ja. Du er bare så dum og dum. Du er mega dum. Er der med noget af disse konflikter, vi kan lære? Jeg glæder mig til at se den. Jeg har en fuld player. Jeg ønsker dem alle en fantastisk forestilling, mine gutter og buller. Men først, når vi ses igen.
Om 15 minutter! Se nu. Han har glemt os. Han er sikkert flyttet. Eller os. Så han os gennem kighullet. Og vil ikke åbne. Han vil nok slet ikke se os. Altså, hvad skal der blive af mig? Hvis du bare ignorerer mig. Du må jo vide, at jeg har ret. Han åbner ikke engang døren. Lad os nu bare tage hjem. Esra. Shit. Jeg bliver virkelig svimmel. Har du noget vand? Jeg tror, jeg skal brække mig. Ej, jeg tror, jeg skal falde om. Jeg tror, måske jeg dør. Nej. Hvad sker der? Altså, jeg tror ikke, du kan føle tørste. Hvad mener du? Du er jo ikke ægte. Ikke ægte? Jeg tror, jeg er det mest ægte, du nogensinde har kendt. Tror du seriøst bare, at jeg dukkede op ud af ingenting? Det var da vitterligt det, du gjorde. Og hvad så? Det gør mig ikke mindre ægte. Kan du ikke se? Jeg er den eneste, der er her. Ingen af dine venner er. Tydeligvis. Jeg er den eneste, der forstår dig. Der er ingen andre som mig. Ingen andre. Det må du ikke glemme. Jeg husker det hele. Vores liv. Vores barndom. Alt det gode. Alt det du prøver at efterlade. Kan du ikke huske dengang, vi var i Sommer Sommarum? Jeg skal på gæsteværelse. Wow, Rose, det er virkelig lang tid siden, og det var slet ikke lige så sjovt at se om i virkeligheden, som det var på tv. Ja, lige præcis. Men så fik vi lov til at møde ham. Og Krone var alt for bange. Han skulle slet ikke nærme sig ham. Men ikke os. Vi kunne slet ikke vente. Altså, kan vi ikke bare lægge alt det her bag os, og bare se Ferdinand nu, okay? Altså, vil du ikke nok give det et skud? Please? Okay. Men skal vi så ikke lige kigge tilbage på studentertiden? Sammen med Ferdinand. Det var jo helt vildt, de der fester. Jo, sure. Du kan bare lægge pakken på måtten. Ferdinand, det er mig. Esor. Hej! What? Wow. Du ser helt anderledes ud. Jeg plejer nok at kende det er virkelig sejt tøj forresten. Jo tak. Det er Prada fra den nyeste kollektion. Jeg fik den i PR. Så du mit haul? Jeg fik 300.000 likes, hvilket selvfølgelig ikke er lige så meget som min mest likede video, som fik 3 millioner likes. Men jeg siger altid, at good quality basics bare er et must have, og der er Prada bare best in the game. Kan du ikke lige tage et billede af mig? Jo. Og lige et til. Tak. Men lige nu passer faktisk ikke så godt. Jeg har en aftale, der skal tage ud af døren, og... Ej, Ferdinand, vent nu lidt. Esor. Snak nu om gamle dage. Du lovede det. Jeg tror bare, at jeg har savnet dig, Ferdinand. Og at se dig i dag, altså wow,
Det føles som evigheder siden. Altså, vi har ikke set hinanden siden dimissionen. Og kan du huske det billede, som vi tog af os alle sammen, af hele gruppen? Altså, lige præcis det billede, det har jeg indrammet derhjemme. Jeg har bare ikke lige fået det pakket ud endnu. Nej, det var et godt billede. Men jeg har selvfølgelig slettet det. Altså, det passede bare ikke rigtig hjemme på min profil. Jeg tror, det er på min telefon et eller andet sted, men for min profil var det bare ikke viben. Hvis jeg kan sige det sådan. Men jeg har altså en aftale nu, så... Du har slettet det? Ja, det var det, jeg lige sagde. Men jeg skal altså mødes med Ida nu, så... Ida? Vel ikke den Ida? Ida fra gym? Ja, altså... Jeg troede, du havde Ida. Det var Hallo! Hej! Mwah! Oh my god, you're all here today. Mwah! Hey shit, mwah! Hvor er det godt at se jer. Se, I så der kan altså se, jeg har det altså virkelig godt. Der er altså ikke nogen grund til at komme rendende her. Du har dit liv, og jeg har mit wonderful life. Folk vokser fra hinanden, og sådan er det altså bare at blive voksen. Jeg ved ikke, hvad du har regnet med. Something special, something sacred in your eyes. For just one moment, to be bold and naked at your side. Sometimes I think that you'll never understand me. Maybe this time is forever. Say it can be strong. I will be your father figure. Put your tiny hand in mine. I will be your preacher, teacher. Anything you have in mind. I will be your father figure. I have had enough of times. I will be the one who loves you till the end of time. Sometimes love can be mistaken for a crime. That's all I wanted, just to see my baby's blue eyes shine. This time I think that my lover understands me. If we have faith in each other, say we can be strong. I will be your father figure. Put your tiny hand in mine. I will be your preacher, teacher. Anything you have in mind. I will be your father figure. I have had enough of times. I will be the one who loves you till the end of time. You are the desert, I'll be the sea. If you ever hunger for me, whatever you ask for, that's what I'll be. So when you remember the ones who have lied, who said that they care but then left as you cry, beautiful darling, don't think of me, because all I ever wanted, put your tiny hand in mine, and anything you have in mind. I have had enough of crime, so I am gonna love you
far var færdig med. Jeg troede, vi havde aftaler til polkaprikker på i dag. Gud, det er rigtigt. Men min trøje var til vask, og... Og jeg har jo prøvet at sige det. Tjek nu i gruppechatten, før vi tager ud. Det kan simpelthen ikke være så svært. Det er rigtigt, men jeg er med i så mange gruppechats. Det er virkelig svært at holde styr på. Jeg synes, det ser godt ud, Fanny. Jeg havde glemt, du også var her. Ja. Nå, tøser, skal vi smutte? Ja, som sagt, jeg havde allerede en aftale, så... Altså, vi må finde en anden dag, ikke? Måske, jeg tror... Du kan skrive til mig, jeg tror måske, jeg kan den 30. februar. Så. Det ligner i hvert fald ikke noget hjem. Det er som et fængsel. En betonblok. Det er nok det mest livsløse, glædesdræbende, dystre sted, jeg nogensinde... Slap af. Det er bare et kontor. Det skal nok blive godt, det lover jeg. Det er bare Krone. Du er seriøst bare så grim og dum og pinlig. Altså, er du overhovedet stadig ved det her? Selvfølgelig er det det. Det er vores søster, okay? Fint. Det synes jeg bare er en dårlig idé. Du bliver bare afvist, ligesom du gør af alle andre. Logisk spurgt. Krone! Hej! Hej! Shit, man. Hvordan går det? Virkelig stilet, klønst, du har anskaffet dig. Krone, hey! Hvad? Hvordan går det? Jeg har lige udvidet min virksomhed. Der er en masse nye investorer, og datamålingerne skal lige sættes ind i systemet, inden vi kan komme i gang med at få skabt en ny bølge af højkonjunktur. What? En virksomhed? Ej, hvor stilet. Hvad for en? Det har jeg simpelthen ikke tid til at snakke om lige nu. Tid og penge, det skal du vide. Det er det første, man lærer, når man bliver entreprenør. What? Entreprenør? Altså, så du laver det, du altid ville? Altså, du gør en forskel? På papiret? Altså, maskinen kører. Jeg har fået skabt en masse nye jobs, fået skabt en 200. del mindre arbejdsløshed i Danmark. Det ser godt ud på CV'et. Der er monopolfars i Uganda, Chile, Indonesien, Syrien. Hold da op. Det er godt nok udnyttelse af billig arbejdskraft på højt plan. Sikke en kikset, kapitalistisk gris. Sikke en drøm. Svin! Altså, så du hjælper de lande? Vi hjælper hinanden. De hjælper mig. Og økonomien. Stigning. Det er godt. Og profit. Det er det vigtigste. Kom herhen. Får et fint job med fin løn, og du er god igen. Penge lever frit. Tjener du nok, er resten ligegyldigt. Ny bil kan jeg drømme, jeg om arbejde
Jeg kører på højbølgen af min succes. Jeg var tiden væk uden leg. Velfærd er fint, bare det ikke går ud over mig. Penge er dit tab, hvis du ikke er åben til ondskab. Men hvis du bærer min lønforhøjelse, skal du ikke tro, jeg giver det væk. Det er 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 væk. Hold op, Krone, du har godt nok været produktiv. Ja, altså jeg er jo lige flyttet hjemmefra, det er sådan lidt nøjeren, men jeg kommer faktisk lige fra de andre af, altså alle vores venner, og de er alle sammen vildt passionerede, ligesom dig. 2 sekunder, jeg skal faktisk lige snakke med nogen. Jeg har set det. Hvad får hun ud af det her? Hvad får vi ud af at være her? Vi bliver kede af at være her. Kan vi tage hjem? Nej, det er lige, altså, nu er vi kommet så langt. Det er jo bare Krone. Det skal nok blive hyggeligt, det lover jeg. Hey, Krone? Ja? Hvad er der sket mellem dig og Julius? Julius? Ja. Det har jeg faktisk slet ikke tid til at snakke om lige nu. Eller lyst for den sags skyld. Jeg har for travlt. Okay. Du kunne godt lige have sagt, at du slog op. Jeg ville godt have været der for dig. Det er helt vildt unødvendigt. Altså, der var intet der. Og jeg har meget vigtigere ting at tage mig til lige nu. Okay. Her, i sår! For det første. Du skal ikke fucking røre ved mine penge. Og for det andet. Altså, tror du ikke, det er på tide, du bare kommer videre? Altså, du kan ikke blive ved med at være i det her barnlige følelsesmareridt. Det er spild af tid. Du vil gøre dig selv hjemløs. Ved du godt det? Nej. Altså, jeg mener, er det det, du har lyst til? Nej, Krone, men hvor skal jeg starte? Nej. Esbro. Hør dig udenom. Esbro. Jeg skal nok hjælpe dig. Jeg har en kontrakt her som data management assistent i min virksomhed på et år. Okay. Du vil have godt noget stabilitet, ikke? Jo. Et ægte arbejde. Tak. Tusind tak. Bare underskriv der. Ja. Nej.
gerne blive voksen. Har du ikke set den verden, du er ved at gå ind i? Jo, men det er jo det, man skal, Rose, okay? Jeg kan ikke bare blive tilbage alene, mens alle andre kommer videre. Nej, Esua er forfærdeligt. Og derhjemme, der er så godt og så trygt. Vores køkkenhave. Morgen-tv med mor. Ingen bekymringer. Rose, stop! Okay? Jeg gider ikke høre på det der mere. Altså, du er så fucking barnlig lige nu. Kan du ikke forstå? Jeg vil ikke være efter dig tilbage i stikken. Dit fucking svin. Hvorfor nægter du at lytte til mig? Du opfører dig, som om jeg er usynlig. Det kan godt være, det kun er dig, der kan se mig. Men jeg er her stadig. Og hvis du ikke hører mig, så er der ikke nogen, der gør. Og jeg er så træt af ikke at blive hørt. Rose, kom over det, okay? Sig noget nyttigt, hvis det gør så ondt. Du gør intet andet, end at forhindre mig lige nu. Er du godt klar over det? Jeg vil ikke være hjemløs. Hvor snart dum er du lige? Tænk du for dig selv. Grune ved ikke alt. Du er så fucking let på virkelig, at din største drøm er nu at være en slave til systemet. Tænk, at jeg engang var en del af dig. Ja. Tænk engang. Men det er du ikke mere, Rose. Du er ligegyldig. Og desuden, så er det ikke dig, der tager beslutningerne her. Jo, måske er det. Rose, hør. Nej. Jeg er så træt af at høre på dig. Og jeg er så træt af at se på. Men du skal ødelægge vores liv. Så nu skal du høre på mig.
De har klippet dig i stykker, men har glemt at sy dig fast igen. De ser på knuder og lykker, for banker ingen, fortræd gør de vel. Kom nu her, min ven, for nu går det løs igen. Dette er historien om de skæggede mænd. Selvom de er søde, gør de aldrig, hvad de skal, når de fjoller rundt og laver skægmetal. What's up, Lark? Det er vores blog fra et altid dejligt musiksted. Nogen ville kalde det børnekasse. Jeg ville sige, det var et perfekt sted til en 24-hour job. Max? Fanden! Jeg har savnet så meget! Men jeg har det som om, jeg har glemt noget substantielt. Som mig. Guys! Jeg er så glad for at se jer! Men, kan I se Julius? Nej. Når jeg keder mig, så skifter jeg farve. Og jeg gemmer mig, så jeg bliver helt væk. Når jeg keder mig, så skifter jeg farve. Og jeg gemmer mig, så jeg bliver helt væk. Jeg leger cowboy, og så skyder jeg med blik. Den vrider sig, se den snor sig afsted. Prøv at se på mig, jeg kan også følge med. Den vrider sig, se den snor sig afsted. Prøv at se på mig, jeg kan også følge med. Jeg vrider mig, uba-buba-bu. At bestille noget, det er ikke noget for mig. For jeg har det bedst, når det hele er leg. At bestille noget, det er ikke noget for mig. For jeg har det
det hele af mig. Jeg kan spille på min trommepillenæse og spille skallofon. Jeg har det som om, jeg har været så fortabt i idealer af den digitale verden. Men nu med den her børneverden, så er det som om, jeg kan mærke det igen. Jeg tror, jeg har savnet det. Mine prioriteringer har været helt off. Vi har jo mistet hinanden. Vi har jo mistet os selv. Og... Ikke så, kan I så gerne! Hvorfor skal det være så svært? Altså, da jeg først tog afsted, så troede jeg, at det her ville være løsningen. Og det ligesom ville kunne finde ud af, hvem jeg skulle være. Men nu er det bare som om, at uanset hvad jeg gør, så skuffer jeg nogen. Eller mig selv. Hvorfor er du bare siddet der? Hvorfor er det først nu, du føler behov for at påpege det? Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg har brug for hjælp. Til hvad dog? Jeg har bare den her veninde, og hun er bare flippet fuldstændig ud. Og så har hun fanget mig i det her. Og forstår du det ikke godt? Uanset hvad jeg gør, så bliver hun bare så sur. Jeg vil bare gerne være voksen, ligesom alle andre. Men hver gang jeg prøver, så er hun der for at stoppe mig. Ja. Det kan jeg godt se. Ved du hvad? Forandring kan være skræmmende. Jeg tror bare, hun er bange. Tror du virkelig? Tror du ikke? Det kunne være, at du skulle tage og snakke med hende om det. Så kan det være, du kan komme ud af det her. Hvad det nu end er. Jeg har ikke lyst til at være uvenner. Heller ikke mig. Men du trænger mig bare op i en krog, altså. Hvorfor vil du så gerne
barndom. Rose, det er det, man skal. Altså, vi kan ikke bare forbi børn for altid. Der er så meget mere til livet. Okay. Travlhed. Falske mennesker. Arbejde. Du vil fortrænge mig for det. Måske du har ret. Det var ikke ligefrem det liv, jeg havde forestillet mig. Men det er helt klart uden dig. Og vi bliver nødt til at komme videre, okay? Okay. Jeg tror, jeg forstår. Jeg tror også, jeg er klar nu. Jeg skal nok forsvinde. Nej. Lad være med det. Skal vi ikke samarbejde? Samarbejde? Ja. Altså, det kan godt være, at vores venner har glemt os. Men i det mindste, så har vi hinanden. Så jeg har ikke råd til at miste dig. Jeg er en del af dig. Jeg vil altid være hos dig. Og desuden, så ved jeg også, at vi ikke kommer til at være alene mere. Wow. Der må være flere 100 roser lige her. Alle sammen samlet på et sted. Det er vildt. Altså, jeg troede, jeg var noget særligt, fordi jeg havde en rose. Men nu har jeg bare indset, at alle vel har deres egen rose. Det gør ikke noget mig. Det gør ikke mig til noget særligt. Men det er noget særligt for mig. Hej.
Okay. Må jeg gå med? Er du sikker på, at du tør? Kig nu. Jeg er en dværg. Og jeg er ikke engang gjort tam. Hvad betyder gjort tam? Det betyder knytte bånd. Lige nu, der ligner du bare alle andre mennesker. Og jeg ligner bare alle andre ræve. Du har ikke brug for mig. Og jeg har ikke brug for dig. Du ved, med alle jeres våben og puff puff power. Men hvis du gør mig tam, så får vi to brug for hinanden. Jeg bliver noget helt særligt for dig, og du bliver noget helt særligt for mig. Jeg ved ikke, om det lyder lidt mærkeligt, det her. Men jeg tror måske, det er en blomst, der har gjort mig tam. Hold da op. Jeg skal da godt nok have den længste rævesøvn. Hvad vil du så egentlig nu? Jeg ved det ikke rigtigt. Altså, der er jo så mange muligheder. Jeg tror, jeg bare skal udforske dem nu. Godnat. Passer alligevel. Solens dubliant spejles på væggens blanke facade. Formet af rammernes bratte, brutale linjer. For uden vil solstråler mangle ly i storm. Spinkle spirer spreder spontant spaltet spor. Kun en silketråds optakt til balancegang kan stoppe den skrøbelige skæbnesknæk. Blodrøde kronblade spejles på væggens blanke facade. Blodrøde kronblade daler, mens sandet løber ud. Kan indre dualitet blive til ydre kriseløs kvalitet? Kan livets gang sammenpresses til tør stabilitet? Mine kanter, de er skarpe. Du må ikke få et kram. Du er ikke særlig for mig, for at du har gjort mig tam. Jeg kan finde mig en kæreste. Det ved jeg godt, jeg kan. For jeg har lært, at kærlighed er vigtigere end vand. Vil du ikke have en gave? Jeg kunne tegne dig en terkel. Man kan få lidt ro i sindet, så man kan fjerne lidt af smerten. Jeg har fået likes på TikTok og har gjort en masse jaloux. Men det er jo ikke venner, og det ved jeg endelig nu. Jeg var bange for en fremtid, hvor jeg ikke havde det godt. Hvorfor sikre sig en glæde, når alt omkring mig det er gråt? Svingle spirer spreder spontant
på det, når det bliver svært. Spikles vi og spreder, spontant spaltede spor. Kan du lære fra dig, hvordan du gror? Ved at være voksen, ved ikke, hvad det er, jeg tror. Er jeg virkelig voksen, når jeg bliver stor? Spikles vi og spreder, spontant spaltede spor. En stor hånd til scenografi og kostyme. Og en kæmpe hånd til instruktørerne. Og vores fantastiske musikere. Og giv en hånd til manuskriptforfatterne. Og sidst, men ikke